Han er her. En udmil fra Lønberg. 6. kapitel, 2. del. Mørket sænkede over næsehuset, hvor Emils far sad og ventede og ventede, men ingen kom. Han hørte regnen tromme mod taget. Det var en trist lyd, der gjorde ham om muligt endnu vredere. Men sandt, om han ville sidde her i mørker og ensomhed, mens alle de andre festede i lys og glæde og ud som på hans bekostning. Nu kunne det være nok. Nu vil han ud. Ud! om det så skulle være gennem glukålet. For nu er jeg fred, sagde han og rejste sig fra sin sideplads. Der stod en kasse med gamle aviser i næsehuset. Den stillede han på højkant og trådte op på den. Åh, det var lige en rigtig højt, mærkede han. Så langt var alting godt. Uden fik han også ud uden vanskeligheder, og så stak han hovedet ud af glukålet og så sig om efter hjælp. Der var ingen hjælp af øjnene nogen steder, men regnen, der styrtede ned, ramte ham i nakken med fuld kraft. En god del af den løb ned under hans flip, og det er et af de ubehageligste steder at have regn til at løbe hen. Der var i midlertid intet, der kunne stande til Mils far nu. Nu vil han ud, om så selve søndfloden var over ham. Med stort besvær fik han arme og skuldre lirket ud gennem glukålet, og så arbejdede han så langsomt videre Torben for tomme. Hvis man bare er tilstrækkeligt vred, så går det, tænkte han. Men netop i det øjeblik gik han i stå. Helt i stå. Han asede og masede, så han blev blå i hovedet. Han sprættede og sparkede og fægtede med arm og ben, men det eneste, der kom ud af det, var, en han væltede kassen. Og så hang han der, uden noget under fødderne, og kunne hverken komme frem eller tilbage. Stakkels mand. Hvad gør en kirkeværd, der hænger med overkroppen ud i regnen og underkroppen ind på das? Råber han om hjælp? Nej, det gør han ikke, for han kender lønnebærgerne. Han ved, at hvis det her kommer ud, vil folk ikke flade og grine over det, så længe der findes en levende sjæl i hele Lønebær og hele Småland. Emil, der glad og fornøjet var vendt tilbage til festen, havde i mellemtiden gjort sit bedste for at underholde Lille Ida. Hun syntes ikke, der var ret meget sjov ved sådan en overhøring, Derfor tog han hende med ud i forstuen, hvor de gav sig til at prøve galosje. Dem stod der lange rækker af derude, store og små mellem hinanden, og lille Ida fnisede henrykt, da Emil vade rundt i prorsens galosje og sagde, Ingen låner og yder mere, nøjagtigt som prosten. Til sidst stod der galosje i hele forstuen. Ordentligt som man var, samlede Emil dem alle sammen i en dynge midt på gulvet, og der blev min sanden et helt bjerg. Så kom man pludselig i tanke om grisepjokke, som man havde lovet levninger for festmåltidet, og skyndt ud i køkkenet for at skrabe nogle rester sammen i en skål. Med skålen i den ene hånd og staldlygt i den anden, vandrede han ud i regn og mørke for at glæde sin lille gris. Og så jeg gyser, når jeg tænker på det, så fik han pludselig øje på sin far. Og hans far fik øje på ham. Og ja, hvad kan der ikke ske af at til? løb ind efter Alfred, væsede hans far. Og siger, at han skal tage et kilo dynamit med, for nu skal næsehuset jævnes med jorden. Emil løb, og Alfred kom. Ikke med dynamit. Det havde Emils far vist heller ikke rigtig ment, men med en sav. For det viste sig at være nødvendigt at save Emils far løs. På anden måde gik det ikke. Og mens Alfred savede, stod Emil på en lille stige, og holdt ind, og de bekymrede en par over sin stakkels far, for det ikke skulle regne på ham. Du kan nok forstå, at Emil ikke havde det videre morsomt på den stige, for hans far væsede hele tiden ind under paraplyen og snakkede om alt, hvad han ville gøre ved Emil, så snart han slap løs. Han var heller ikke den mindste smule taknemmelig over Emils betænksomhed med, par med paraplyen. Hvad nyttede det med en paraply, sagde han, når han alligevel var gennemblødt til skenet og ville blive forkølet for lungebetændelse, så sikkert som ham i kirken. Men Emil sagde, nej, du bliver nok ikke forkølet, for det vigtigste er, at man er tør om fødderne. Det holdt Alfred med ham i. Det vigtigste er, at man er tør om fødderne, det stemmer. Og vist var Emils far tør om fødderne. Det kunne han ikke nægte, men det er ikke spor på hans humør. Og Emil rystede ved tanken om, hvad der ville ske, når hans far slap løs. Alfred savede sig savsmuldet fløj, og Emil holdt sig parat. I samme øjeblik, Alfred var færdig med at save, og Emils far kom ned på gulvet med et brav, smed Emil paraplyen fra sig og for afsted fuld galop over mod værkstedet. Han nåede der i sidste sekund og fik krogen sat på, før hans far kom. Og hvordan det nu var, så måtte hans far ville være træt af at stå og banke på stengte døre. I hvert fald væsede han kun nogle vrede ord og gik sin vej, for nu måtte han overvise sig blandt gæsterne men først listede han stille ind sovekammeret og fik noget tørt tøj på overkroppen. Hvor du ved i ja, den tid, spurgte min mor meget forarvet. Det kan vi snakke om senere, svarede han hult. Og så var overhøringen på Katholt forbi. Prosten stemte i med den sædvanlige salme, og lønnebærgene sang trohjertet med hver med sin røst. Så går en dag ud af vores tid og vender ej tilbage, sang de. Og så skulle de alle sammen hjem gennem novembermørket. Men da de kom ud i forstuen for at tage overtøjet på, så de i petroleumslampen svage lys et bjerg af galosje ligge midt på gulvet. Sådan en bøllestræk kan kun Emil have fundet på, sagde lønebæren. Og så sad de alle sammen, prosten og prosten inden i beregnet, og prøvede galosje i to timer, hvorpå de temmelig sur sagde farvel og tak for i aften, og forsvandt ud i regnen. Emil kunne de jo ikke sige farvel til, for han sad over i værkstedet, der snittede løs på sin 180's 20. træmand.